Et af de mest omdiskuterede og diskuterede lovforslag lige for tiden, det er det såkaldte maskeringsforbud. Det er et forbud, som faktisk vil ramme blandt andre dig, Sara, fordi ja. Du går i niqab, en muslimsk klædedragt. Ja. Hvis det altså lykkes regeringen at finde flertal for det her forbud mod maskering i det offentlige rum, som ja. Det hedder. Du er 30 år, ja. Du har gået med niqab i 10 år. Mm. Hvad betyder den for dig? Niqab betyder rigtig meget for mig, ligesom alt andet i islam også betyder rigtig meget for mig, fordi at det er en del af min islamiske personlighed, det er en del af min identitet, det er noget, jeg gør for Guds skyld, og det er noget, som er spirituelt for mig. Og jeg kan godt forstå, at der er rigtig mange mennesker, som har svært ved at forstå det her, fordi vores ståsted er lidt anderledes end de fleste mennesker. Når man tror på Gud, så dedikerer man mange af sine handlinger til Gud. Om end det er at opgive sin mad i fasten, når man faster, eller om det er at tage tid af til at bede 5 gange om dagen, så dedikerer vi noget af vores liv til Gud og i hans tilbedelse. Det gør bare, at vi får mere overskud og glæde og lykke osv. Så det er ikke sådan noget, som du synes er vildt irriterende her på? Nej. Altså, som jo måske jeg vil tænke, at så sidder den der foran ansigtet, og der kan sidde i vejen for alt muligt, når man skal spise og drikke osv. Nej, tværtimod. Men at du tænker, at der er en belønning i den anden ende? Altså, udover at der er en belønning i den anden ende, så er jeg meget tilfreds med mig selv. Jeg hviler i mig selv, i min muslimske personlighed, og jeg er stolt af den, jeg er. Jeg er stolt af vores islamiske kulturhistorie. Så det er slet ikke noget. Jeg tillægger det rigtig mange positive ting. Og så sidder jeg ikke og tænker over, hvad andre mennesker tænker om mig. Nej, og så alligevel, for du har valgt at være anonym. Ja. Vi ved godt, hvad du hedder, ja. Dit fulde navn, ja. men du vil gerne være anonym. Hvordan kan det være? Ja, men det har slet ikke noget med, at jeg ikke hviler i mig selv, eller jeg ikke tør stå frem. Altså, jeg står jo meget fremme lige nu ja. I forhold til mine holdninger og meninger og mit ståsted osv. Men sandheden er, at når politikere de italesætter muslimer med sådan en hård retorik og hård måde, så har det nogle konsekvenser, der er, undskyld mit sprog, ikke særlig fornuftige mennesker i samfundet, som tager det her til sig. Og hvad har som du oplevet, for eksempel? Hadforbrydelser. Altså, jeg har oplevet rigtig mange ting. Vi har jo efter det her lovforslag lavet sådan nogle støttegrupper og sådan noget der, hvor vi snakker sammen omkring, hvordan vi skal håndtere den her diskrimination. Og så var en af mine veninder, hun har fået kastet en ølflaske i hovedet. Jeg er selv blevet slået på togstationen, og der var en mand, der var ved at skubbe mig ned på togskinnerne, og jeg har oplevet, at der er en, der har reddet mit tørklæde og mine krab af osv. Det var voldsomme oplevelser. Så det er klart, jeg vil ikke have en eller anden tosse møder op på min dør, fordi jeg har været ude med mit navn, fordi det er, hvad der sker jo, når man i tale sætter muslimer på sådan en negativ måde. Så er der folk, som laver selvtægter og laver en masse ting. Fordi man kunne have sådan en tendens til at tænke, at det var, fordi du gerne ville gemme dig. Altså, at du ikke turde stå frem. Man kan have lov til at tænke en masse ting, men det er bare ikke sandheden. Altså, sandheden er, at jeg risikerer rigtig mange ting, og det gør jeg i forvejen, og jeg har børn osv., så jeg vil gerne have lov til, at man ikke skal finde ud af, hvor jeg bor henne, og dukke op på min adresse osv. Det er faktisk første gang, jeg taler med en i niqaben i længere tid af gangen. Jeg skal lige skulle vende mig til det, fordi det er svært sådan at finde ud af, hvad er dit ansigt, hvordan er din mimik egentlig? Ja. Det kigger jeg jo rigtig meget på, når jeg taler med folk. Ja. Hvordan håndterer du egentlig det, når du taler? Jeg ser det lidt som, når du snakker med en person, for eksempel, som har tatoveringer i ansigtet, eller som har en eller anden stor modermærke, eller måske har afbrændende, altså har brændt sit ansigt osv., så i starten, så måske kan man godt blive lidt distraheret osv., men når du lærer personen at kende, eller når du har en samtale med vedkommende, så lige pludselig efter 5 minutter, så ser du det ikke længere. Så knytter du dig til måske vedkommens historie eller baggrund eller et eller andet. Så man skal prøve at gå ud over det overfladiske og prøve at møde mennesket bag. Men det må stille nogle krav til dig, tænker jeg også. Fordi jeg kan jo sige noget med et smil eller med en eller anden lille ansigtstrækning eller et eller andet, som gør noget ved det budskab, jeg har. Det kan du ikke på samme måde. Jeg føler, at jeg kan udtrykke mig selv ganske fint. Men tænker du over, at du bliver nødt til at gøre noget andet, end at, du ved, smile eller gøre noget med hænderne? Altså, jeg tror, en af de ting, som er, hvor man udtrykker sine følelser allermest, det er ved øjnene. Altså, jeg kan også godt smile med mine øjne, og jeg kan også godt en masse ting. Og jeg tror, man skal prøve at lytte efter tone og indhold og alt muligt andet, og prøve at gå ud over det, at man ikke kan se min næse og min mund. Ikke? Altså, der er mange mennesker, som snakker med folk, som har solbriller på. Man begynder ikke at blive forvirret midt i en samtale, blot fordi man ikke kan se næse. Nej. Justitsminister Søren Pape Poulsen, han begrunder det her lovforslag, det her maskeringsforbud, sådan her, blandt andet. Det er ikke foreneligt med værdierne i det danske samfund eller respekten for fællesskabet at holde ansigtet skjult, når man møder hinanden i det offentlige rum.
Okay. Jeg synes, det er meget interessant, at politikere de prøver at dække over, hvad det egentlig handler om. Det handler om at islamofobi, det handler om, at man er bange for, man er utryg omkring muslimer, man vil gerne... Altså, det er jo din påstand, så. Det er, når du går ind på Folketingets hjemmeside, og du kigger på, hvordan de har debatteret det, så siger de blandt andet, det her det er symbol for islam, eller det er reklamesøjle for islam, så det her det er bare en måde at komme ud over. Og derudover så vil jeg sige, det er det her lovforslag, som er uforenelig med danske værdier. Fordi hvad er der tilbage af liberalisme, hvis man fjerner frihedsrettighederne? Skattelettelser, er det det? Så er det bare det, der er tilbage. Altså man må sige, de går imod egne, altså de her Søren Pape og alle de andre, de går imod egne kerneværdier. De går imod frihedsrettighederne, de går imod alt det, de står for. Altså fordi man ikke har frihed til at klæde sig, som man vil, eller fordi, have en religion, ja, som man vil. Ja, fordi de samme argumenter, som de bruger for at forbyde niqab, det er de samme argumenter, man kunne bruge for at forbyde tørklæde. Altså i princippet, det er bare en måde at bortforklare det på. Fordi hvorfor siger de så, at der er en undtagelse for anerkendelsesværdier, som julemandsdragter eller det ene og det andet, og hvorfor siger Nasser Kader for konservativ, at man kan at politibetjent, de skal specifikt gå ud efter muslimske kvinder i burka, fordi det er jo det, dem vi prøver at ramme. Det handler ikke om, at man kan se folks næser og mund eller noget som helst. Det handler om, at man er intolerant over for islam, og det er et kæmpestort problem. Man skal lære fra historien. Når du nu siger intolerant, så har et argument jo også været, at det at bære niqab er undertrykkende for kvinden, der bærer den. For nogle kvinder. Ja, hvad er undertrykkelse? Undertrykkelse er, man gør noget, man ikke har lyst til. Man begrænser kvindens frihed og udfoldelse. Det er den her lovgivning, som begrænser min religiøse udfoldelse og adfærd osv. Det er en anden måde at kontrollere den muslimske minoritet på. Man starter bare med os med niqab, fordi vi er sådan en håndfuld kvinder, som man bare kan træde på. Vi er ikke særlig mange personer. Men jeg kan love jer for, at vi står op for vores sag, og vi prøver at kampagnere. Og det har I gjort. I har lavet et initiativ, der hedder Kvinder i Dialog. I har kontaktet en række folketingspolitikere. Ja. Det var ikke alle, der havde lyst til at mødes med jer. Nej. Men en af dem, som gerne ville mødes med jer, det var Mette Gjerskov fra Socialdemokratiet. Og lad os lige høre, hvad hun siger. Jeg ved godt, det selvfølgelig ikke dækker alle. Men det var i hvert fald helt tydeligt, at de her kvinder, de var ikke tvunget i burka. Tværtimod, de havde niqab på, fordi at det var vigtigt for dem. Jeg synes ikke, at niqab er en god idé, og jeg synes ikke, at tildækning er en god idé. Men jeg er stærk modstander af, at vi lovgiver om det. Jeg mener simpelthen ikke, at vi kan lave en lov om, hvad for noget tøj folk skal have på. Og hvor meget støtte fik I til det synspunkt? For det er jo det synspunkt, du også har, som du præsenterede mig for. Nu, Mette Gjerskov var enig med jer, men de andre, I talte med, hvordan reagerede de? Jeg tror, de var meget chokerede, fordi retorikken går jo på, eller narrativet går jo på, at vi er undertrykt af det ene og det andet, men vi står faktisk meget frem med vores holdninger og personligheder. Jeg tror, de blev meget overrasket, at vi var så stærke, som vi var. Men alligevel så rykkede det ikke på dem, fordi det er jo det der med politik, det handler jo egentlig ikke. Men Mette Gjerskov, hun er en af de få, der står fast ved principperne, ved hendes tro og så videre, de ting, hun tror på er rigtige og så videre. Men alle de andre, de er klar til at gå i modsætning til deres egne kerneværdier. Hvis det nu bliver til et forbud, hvis der bliver samlet flertal for det her, og det bliver stemt igennem, hvad gør du så? Du er på barselsorlov lige nu, du har en lille datter på lige knap en måned, men du læser jo ellers HF og skal tilbage til det. Hvad gør du? Altså, hvad er mine valgmuligheder? Jeg kan stå mellem at opgive det, jeg tror på, den person, jeg er, og mine egne værdier, og så alle de her ting. Og så kan jeg vælge at gå i knæfald for noget, som er uretfærdigt. Altså, jeg vil sige, når uretfærdighed bliver lov, så må modstand blive en pligt. Altså, civil ulydighed. Altså, du har tænkt dig at beholde den på? Ja, selvfølgelig har jeg det. Jeg har jo ikke tænkt mig bare at gå på kompromis med de ting, jeg tror. Men det kan jo koste rigtig mange penge. Ja, det kan det. Men altså, så må man sige, at Nelson Mandela var også 25 år i fængsel for aktivistisk arbejde, fordi han var imod apartheid. Altså, og så kom han ud og var præsident. Måske er det den vej, jeg skal. Men er det ikke det, demokrati handler om? At der er nogle politikere, vi alle sammen har været med til at vælge, som har besluttet sig for, at det her, det må man ikke. Man kan ikke bare vælge, hvilke nogle love, man gider overholde. Jamen, der har været mange demokratiske love, som har været moralsk forkert. Der har været holocaust, der har været slaveri, der har været en masse ting, som har været, hvor flestetallet har synes, at det har været okay. Men det gør ikke, at det er okay. Det er den uretfærdige. Så din påstand er, at man om et eller andet antal år vil se tilbage på den lov, hvis den bliver stemt igennem, og tænke, det burde man ikke have gjort. Ja, det var den gang, vi gjorde op med frihedsrettighederne, kan man sige til sig selv, og så kan man sige, hvorfor? Altså, hvorfor? Altså, jeg forstår ikke, hvorfor man er så utryg ved os muslimer. Altså,
en af de, nu siger du, at vi har dannet det her netværk Kvinder i Dialog, ikke? Inden vi overhovedet gik sammen for at protestere imod den her lovforslag, så bestod vi at lave frivillig arbejde, altså sådan noget som at bygge brønde i Somalia. Vi lavede, altså det vi, vores kerne sammenkomst, det var, hvordan kan vi hjælpe andre mennesker? Som også er en del af jeres religion. Ja. Sara, tusind tak for, for besøget. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget til at følge dig og dine ligesindede i tiden, ja, der kommer. Det bliver spændende for jer. Jo, tusind tak skal du have for at have mig.